altså sundhed er jo et nødvendigt onde, kan man sige. Det, især i mit tidligere fag har det været rigtig praktisk at koncentrere sig en lille smule om sundhed en gang imellem. Men det har jo så gjort, at det er blevet en del af mit liv at beskæftige mig med sundhed. Jeg har gennem lang tid lavet programmer om sundhed, og det interesserer mig bare med sundhed. Jeg er ikke særlig sund selv. Jeg har været syg på alle mulige forskellige måder, og kommet til skade på alle mulige forskellige måder, så derfor så spiller sundhed dagligt ind i min hverdag. Og jeg forsøger at gøre, hvad jeg kan for at opretholde sundheden, men det lykkes helt forbavsende ringe. Jamen, jeg tror, sundhed er en rigtig god cocktail af det, der er sundt. Altså, det er sundt at spise sundt, det er sundt at drikke en masse vand, det er sundt at bevæge sig, og det er sundt at have det godt mentalt. Men jeg tror ikke, det nytter noget med at kun at være sund på en måde. Altså, jeg kan ikke komme med et sundhedsråd og sige, jeg står op hver morgen, og så løber jeg 6 km, derfor er jeg helt sindssygt sund. Jeg kunne da sagtens være enormt usund, selvom man godt kunne løbe 6 km om morgenen. Jeg tror, det primært handler om at føle sig sund i hovedet. Og det gør man ofte, hvis ens krop også har det godt. Og kroppen, den er ret lige til, hvis man altså ellers lytter efter den. Så siger den til, hvis der er noget, den synes er usundt. Det, hvor man kan blive rigtig, rigtig bange, det er, når man... jeg har jo lavet en masse programmer om folk, der er syge. Når man så pludselig kommer tæt på folk, som troede, de var sunde, og som så gik rundt og var syge i virkeligheden, så kan man blive rigtig, rigtig skræmt, fordi... Er det måske slet ikke noget, man kan høre, men jeg tror faktisk, at man kan det, hvis man lytter ordentligt efter. Så det forsøger jeg virkelig at gøre. Og der lytter man til den på sådan en helt overnaturligt plan. Altså, det lyder virkelig dumt, når man siger det, for jeg tror ikke på overnaturlige ting sådan set. Men jeg har bare oplevet så mange gange, at min krop har sagt, det der, det skal du ikke gøre, vent lige et øjeblik. Og så har man gået ud og tjekket, så man opdager, at der stikker et stort synd op ad jorden, eller bilens hjul ikke er skruet ordentligt på. Og det er noget, som min krop har sagt til mig, at jeg skulle gøre, helt oppefra eller udefra. Og det kan man gøre, at man sådan bliver helt religiøs på den måde, at man lytter rigtig meget til sin krop. Jeg har været afhængig af at kunne tale med den. Hvis jeg skal falde baglæns ned ad en rulletrap, der kører opad, så kan jeg jo ikke forberede et fald og sige, nu skal jeg gøre sådan med hånden og dreje rundt her. Der bliver jeg nødt til at lade kroppen gøre det. Jeg siger til den inden, hvad jeg tror, den skal gøre, og så kobler jeg fuldstændig fra, og så gør den lige præcis det, som den skal. Men hvis jeg begynder at tænke undervejs, så går det helt galt, så brækker jeg arm og ben. Og det vil sige, at vi har en rigtig god kommunikation, mig og min krop. Og jeg håber også, at den så siger til, hvis den synes, at jeg drukker for meget rom i weekenden, eller rør mig for lidt, eller bliver for tyk, eller sådan noget. Men generelt har den jo hele tiden noget at brokke sig over. Den er lidt sådan kællingagtig, ikke? Den vil altid gerne have, at man skal være lidt sundere, end man er. Men hvis man har det godt i hovedet og er mentalt sund, så tror jeg også, at det er okay, at man drikker lidt for meget rom i weekenden en gang imellem. Det har jeg i hvert fald tænkt mig at gøre.